Jeg skal sige lidt om, hvorfor og hvordan børns vilkår de arbejder med børnepause. Jeg vil starte med børnene. Jeg har taget nogle børneudsagn med og nogle børnestemmer med, og det vil jeg så supplere lidt med noget af den forskning og nogle af de undersøgelser, vi læner os lidt op af. Og så vil jeg til sidst sige noget om de to projekter, som helt konkret arbejder med børneinddragelse i børns vilkår. Når jeg siger, at jeg har taget børnene med, eller børnene stemmer med, så er det fordi, at vi i børns vilkår taler med rigtig mange børn. Og det gør vi jo på forskellige måder, men vi gør det blandt andet på vores børnetelefon og vores børnerådgivning i det hele taget, hvor børn kan ringe ind, de kan sms'e, de kan chatte osv. Så der taler vi med rigtig, rigtig mange børn. Og der er også nogle af de børn, der henvender sig, som er børn, der har en sag i socialforvaltning. Men de børn, vi taler rigtig meget med i forhold til det, vi skal tale om i dag, det er de børn, som ringer ind og gerne vil have en bisæder. Altså de børn, der får professionel bisæder. Det sidste tal, jeg hørte sidste uge, det er, at vi på nuværende tidspunkt har bisæt 1423 børn. Siden 2008. Så vi synes jo, vi har rigtig mange stemmer med, og vi har hørt rigtig mange børn fortælle om rigtig meget, hvordan det opleves at være en del af sagsbehandling. Det skal jo retfærdigvis siges, at de børn, der henvender sig til os, det er jo nogen, der meget gerne vil inddrages, og meget gerne vil fortælle, hvordan de har det, og også har nogle ønsker. Og mange af dem har også nogle oplevelser, som har været vanskelige for dem i socialforvaltningen. Ikke dem alle, men det er det, der er vores udgangspunkt. De her børn, de fortæller, at nogle af de ønsker, de har, når de henvender sig til os, det er, at de vil gerne være med. De vil gerne være med i sagsbehandlingen. De vil gerne vide, hvad det er, der sker. De vil gerne vide, hvad der skal ske med dem selv, hvad der skal ske med deres forældre og med deres søskende. Hvad er det, der skal sættes i gang eller ikke sættes i gang, og hvorfor? De vil også gerne få forståelse for deres synspunkter. De børn, vi møder, de har jo mange af dem rigtig meget at sige. De har rigtig mange ønsker. Og de vil gerne fortælle om dem. De vil gerne have, at sagsbehandleren hører, hvad de siger. De vil ikke nødvendigvis altid have ret. Det er der mange, der spørger sig om. Børn kan jo ikke bestemme det hele eller få ret i alt. Men det synes jeg ikke altid det. Det er nogen, der gerne vil, skulle jeg så sige. Men der er også nogen, der ikke vil. Men det at blive lyttet til og få lov til at fortælle, at det her, det vil jeg gerne, det er meget vigtigt for mange af de her børn. Og som jeg sagde, er der også nogen, der meget gerne vil have indflydelse. Jo ældre de bliver af vores erfaring, jo mere har de også lyst til at få indflydelse. Men det er ikke alle. Der er også nogen, der synes, det er svært at få indflydelse, som faktisk gerne vil undgå at have indflydelse, men som gerne vil have information, netop for at kunne være med, forstå, hvad det er, der skal ske i deres sag. De vil også meget gerne mødes med deres sagsbehandler. De vil gerne træffe den, der træffer beslutningerne. De vil gerne vide, hvem det er, der bestemmer over deres liv. Sådan kan de godt formulere det. Hvem er det, der bestemmer over mig og træffer de her beslutninger? Den vil jeg gerne se. Og så vil jeg gerne have kendskab til deres rettigheder og muligheder. Sådan formulerer små børn det ikke. De siger sådan, hvad må jeg ikke, og hvad kan jeg ikke. Men mange af dem ved ikke, hvad de må og hvad de kan, og hvad der er deres muligheder, altså hægtet op på deres rettigheder. Jeg er gammel sagsbehandler, og jeg synes i virkeligheden, jeg blev lidt overrasket over, hvor lidt børn i virkeligheden ved om, hvad de må og kan, og hvad deres rettigheder er. Når jeg siger, at det her det er børnenes ønsker, så er det også fordi, at mange af dem, vi møder, oplever lidt det modsatte. Der er mange, der oplever, at de godt nok bliver talt med, men de føler sig ikke lyttet til. Jeg synes ikke, de får de forklaringer eller er i dialog på en måde, som gør, at de føler sig hørt og lyttet til. Der er også mange, der ikke ser deres sagsbehandler, de synes, de skifter lidt ofte. Det ved jeg ikke, om I kan genkende. Og mange af dem føler sig også udenfor, netop som en konsekvens af ikke at blive lyttet til. Og så noget, som vi ser som en tendens, og som børnene fortæller, som vi også ser nogle gange ved bisæder, det er, at forældrene fylder rigtig meget, og det er forældrene, der ofte har forrang på børnene. Forældre har meget høje stemmer, og kan råbe meget højt, og det er det, børnene nogle gange oplever, at de kan drukne i. Så det er en af grundene til, at vi er med til at inddrage børn, det er, at de har bedt os om at være med, og de har et ønske om det. Nogle andre grunde til at inddrage børn, der læner vi os lidt op af Hanne Warming, som I sikkert kender mange af jer, som jo har forsket rigtig meget i inddragelse af børn og børneperspektiver osv. Hun taler om de tre rationaler for at inddrage børn. Det demokratiske rationale, det vidensrationale og effektivitetsrationale. Det demokratiske, det er vigtigt, at alle børn eller alle mennesker kommer til orde, også
børnene. Det er en demokratisk ret, det står også i børnekonventionen og så videre og så videre. Og det er altså en ret at blive hørt og inddraget i sager, der vedrører en selv. Men det er rigtig svært for mange børn at komme til orde. Vi skal have hjælp til det. Det er også det, der er vores erfaring i det her projekt, at det er super, super svært for børn at komme til orde og at forstå systemerne, forstå sproget og selv formulere det. De skal have hjælp til det. Det er sådan ideen, at man bliver sådan en bedre samfundsborger, hvis man sådan er bedre til at formulere sine egne synspunkter og kunne gå i dialog med myndighederne og kunne formulere sine egne ønsker. Vidensrationalet handler om, at det er kun barnet selv, som har viden om deres egen situation. Vi andre kan have en masse viden om børnene også, men barnets udgangspunkt, barnets forståelse af sit eget liv, kan kun barnet selv fortælle om. Børn i dag, det ved I jo alt om. De lever jo i mange kontekster, i mange relationer, og det er tit meget komplekst og svært at overskue, i hvert fald for os andre, sikkert også for barnet tit. Og for at vi sådan kan få barnets sag fuldstændig belyst, er det vigtigt, at barnets udsagn også er med, og barnets forståelse af deres eget liv også er med. Effektivitetsrationalet handler om, at hvis det skal lykkes, så skal der være et samarbejde med børnene, så lykkes det bedre. De skal støttes, de skal bakkes op i deres situation, de skal være med. Tine Elund lavede også en undersøgelse for nogle år siden, hvor hun konkluderede, at i de sager, hvor de unge var med i samarbejde, der varede foranstaltningerne også længere og var bedre og bedre konsolideret. Det er de tre rationaler, og som også er det, vi læner os op af, og noget af det, som er begrundelsen for at arbejde med børneinddragelse hos os. Så er der for ganske nylig lavet en PhD-afhandling af Birgitte Schier Jensen. Hun forsvarer den i december, den er helt varm og højaktuel, og den er rigtig, rigtig spændende. Hun siger rigtig mange gode ting, og noget af det, hun siger, det er, at børn og unge kan og vil inddrages i spørgsmål vedrørende deres livssituation med hjælpeforanstaltninger. Og de fleste børn og unge udtrykker, at de gerne vil inddrages mere af de sociale myndigheder. Det, der er ret vigtigt her, synes jeg, det er, at man kan sige, at børn og unge kan og vil. Altså, de kan faktisk godt udtrykke sig. De er i stand til at formulere, hvordan de har det. De skal bare have hjælp til det. Og at de gerne vil inddrages noget mere. Og det er altså meget i tråd med vores oplevelse med de børn, vi møder, at de vil faktisk gerne inddrages noget mere, end det, de bliver. De råber også nogle gange på det. Og så noget med, hvordan. Og så lige for at fortsætte med Birgitte Schier, så siger hun, det er en af hendes fund, skal der være tale om reel inddragelse, skal børn og unge støttes i at mestre samarbejdet med de sociale myndigheder. Det er svært, som jeg sagde lidt tidligere, at det er svært for børnene overhovedet at finde ud af, hvordan ringer jeg kommunen op, hvordan kan jeg formulere mig, hvad må jeg ikke. Systemerne er store, og de er komplekse. Selv for de voksne, synes jeg, altså overhovedet at finde rundt i lovgivningen, også der uddannes til det, kan det være vanskeligt overhovedet at finde ud af, hvordan skal det her forstås. Det er svært for børn at navigere i. Det er svært at forstå retorikken. Det er svært at komme op på en kommune. De skal have hjælp til det. De skal have hjælp til at mestre det. Professionel bisiden, det er en af de måder, vi arbejder helt konkret med inddragelse af børn på, og det har vi så gjort siden 2008. Det er ikke længere et projekt, det er en permanent ordning. Og det er et tilbud til børnene om at få en voksen børnefaglig uddannet støtte. Og det er reguleret henhold til servicelovens paragraf 48a. De voksne børnefaglige, det er alle sammen socialrådgivere. Det er vores erfaring, at de socialrådgivere, der kan løfte den her opgave, de kan honorere det, børnene efterspørger. Det, børnene har brug for, det er kendskab til lovgivning, eller rettere sagt oversættelse af lovgivning, men det er også kendskab til, hvad er det? Hvad sker der, når jeg kommer op i en kommune? Hvad skal og kan en kommune, og hvad skal og kan en kommune ikke? Hvad er der for procedurer? Og alt det, der foregår i sagsbehandlingsregiet, skal ved en sagsbehandler noget om. Derudover, eller en socialrådgiver, derudover, så har alle vores bisidere også arbejdet med børn og unge, og vant til at tale med børn og unge, som er i særlige situationer, og skal samarbejde med myndighederne. De har næsten alle sammen selv været sagsbehandlere. Bisiderne har fokus kun på barnets perspektiv. Der er vi jo så heldige i børns vilkår, vi har sådan et helt rent mandat. Vi skal kun have barnets perspektiv. Vi skal kun have fokus på, hvad er barnets synspunkter, hvad er det, barnet ønsker sig, hvordan kan vi hjælpe barnet med at fremkomme med sine synspunkter. Der er ikke noget med voksenperspektiver, eller vi drager os selv ind i det på den måde. Vi hjælper børnene med at få deres stemme frem og hjælpe dem med deres perspektiv. Vi ved, at det er stor betydning for de her børn, at det er dem, det drejer sig om. Det er ikke mor og far, og det er ikke kommunen, og det er ikke økonomi. Det er dem,
det drejer sig om. Det er deres støtte. Så har bistand fokus på barnets rettigheder. Hvad er det for nogle rettigheder, der er relevant i, for det her barn, for at kunne forstå sin egen situation? Vi starter ikke sådan med børnekonventionen, og så går derned af. Vi ser på, hvad der er relevant for, for det enkelte barn. Det er faktisk sådan, som jeg sagde tidligere, mange af de her børn, de efterspørger faktisk en del indsigt i det med rettigheder. Den måde, vi sådan arbejder på, vi benævner sådan lidt før under efterkadancen. Vi forbereder sammen med børnene, vi er en støtte under møderne på kommunen, og så laver vi opfølgning med børnene. Der er bud. Sorry for interruption. Somebody waiting down in the door, and they told that they are supposed to be here in the meeting. Der er en, der gerne vil ind. Og det skal være nu. Skal vi være så velkommen? Må vi håbe? Jeg ved, hvem det er. Nu vil jeg rette os alles blik derned. Nej, vi har sådan en kadence, hvor med vi samarbejder med børnene. Altså, vi forbereder sammen med børnene. Hvad er det, du gerne vil sige, når du skal op til sagsbehandleren? Hvad er vigtigt for dig at få sagt? Altså, forventningsafstemme med barnet. Derudover så forbereder vi også på dem og siger, hvad er det så, du kan forvente, når du kommer derop på kommunen? Så er der ligesom to ben at gå på. Barnets egen synspunkt om, hvad er det også, du kan regne med, når du kommer op på kommunen? Så er vi med under møderne, en støtte via øjne og ører og hukommelse sammen med barnet. Vi hjælper nogen. Når vi nu har forberedt, så ved vi jo godt, hvad børnene vil sige. Og det er sådan, når vi bisætter dem, så spørger vi dem altid, vil du selv sige det, eller skal jeg sige det, når jeg kommer derop? Det skal du, siger de så altid. Men når de kommer derop, så gør de det selv. Men nogle gange så glemmer de det, og nogle gange så, hvordan det lige det er, så har vi skrevet det ned, så på den måde hjælper vi til med at huske, hvad var det egentlig, du gerne vil sige. Så er vi med efter møderne forstået på den måde, at vi følger op. Hvad var det, der blev sagt? Hvad var det, der blev sagt? Fik du sagt det, du ville? Forstod du det? Skal der være et nyt møde? Og hvad var aftalerne? Eller hvad var afgørelsen? Og så videre. Det viser sig gang på gang, at børn kan ikke huske, hvad det er, der blev sagt på mødet. Heller ikke selvom, sådan som jeg vil sige, stemningen var god. Barnet kender sagsbehandleren rigtig godt. Børn har rigtig svært ved at huske, hvad det var, der blev sagt. Så den her opfølging er rigtig god for mange børn. Vi forsøger at perspektivere og nuancere sammen med børnene. Hvad er det, der bliver sagt? Hvad er en afgørelse? Hvorfor træffer kommunen den afgørelse, som de gør? Hvordan kan det være, at dine perspektiver ikke er med, eller de er med? Altså prøv at få den indsigt og forståelse, så børnene lettere kan forstå, hvad der sker for dem. De fordele, vi kan se, der er for barnet, det er, at barnet selv vælger en bisidder. Det har betydning, at man selv har den her ret. Der er en, der kun er der for mig. At det, at bisidder ikke er myndighedsperson, men er neutral, ikke kan træffe nogen beslutninger, betyder noget for børnene. Børnene ved godt, når de kommer op på en kommune, der er nogen her, der kan bestemme over mig. De ved, når de kommer op til børns vilkår, vi kan ikke bestemme. Det betyder noget. Bisidder arbejder netop for at skabe tryghed, for at kunne navigere i det her system med alt det, der er svært at forstå, som jeg refererede til før. Bisidder tovholder overblikket, er med hele vejen, hvis barnet ønsker det, og kan huske at hjælpe til undervejs. Bisidder tolk, og hjælper barnet med at folde beslutninger ud og forstå det, der sker i sagsforløbet. Altså perspektivere og nuancere. Og så er bisidderen med til at styrke barnets perspektiv og støtter barnet i at fremkomme med egne synspunkter. Og det er, skal forstås sådan meget enkelt, at det, som barnet siger på i de forberedende møder, det, de gerne vil have frem, det, de synes og tænker og mener, det er det, vi hjælper til med at få sagt. Altså få barnets stemme ind i sagen. Det, som børnene siger, det er, at det kan være svært at stå alene i et langt og svært sagsforløb. Derfor er det godt at have en bisidder. Og jeg føler mig bedre forberedt til møder. Vi ved fra evalueringen, at forberedelsen er noget af det, der er vigtigst i bisidning. Det, at man sidder og forbereder sig, gør, at man bliver mere klar på, hvad er det egentlig, jeg mener og tænker og synes. Og i den fase op til, at man så skal til et møde, der får man lejlighed til selv at tænke det igen. Og jeg er mere tryg og føler mig mere sikker til møderne, når jeg har en bisidder med. Barnets perspektiv sagde jeg lige før. Når vi taler om barnets perspektiv, det er sådan vores definition i børns vilkår. Forstås på den måde, det er barnets perspektiv og barnets egen formidling af sin opfattelse af verden. Altså det, der kommer ud af munden på barnet. Og med barnets perspektiv er den voksne alene optaget af, hvad børn tænker, hvorimod børneperspektivet er den voksnes forståelse af, hvordan børn tænker. Og med barnets perspektiv holder vi op med at være kloge på børn, men betragter børn som kloge. Altså det, der kommer ud helt enkelt, det som børnene siger, det som børnene står for. Så vores erfaringer fra bisidderprojektet, vores stemmer fra børnetelefonen, undersøgelser og forskning pegede på et tidspunkt, at der var nogen inde i børns vilkår, så kan vi ikke på en eller anden måde arbejde eller lave et projekt, hvor vi har fokus på det med børneinddragelse. Hvordan gør vi egentlig det her på en god måde?
Kommunerne har mange erfaringer. Vi har noget viden. Kunne vi lave noget på det? Så satte vi os ned, eller nogen satte sig ned ind i Børns Vilkår i en pilotprojektperiode på 1,5 år, og indhentede rigtig, rigtig meget viden, både national viden og international viden. Der blev lavet workshops og seminarer og med både børn og socialrådgivere, og hvor vi samlet fik lavet en projektbeskrivelse, som hedder det, der i dag er projekt Bedre Børneinddragelse i den kommunale sagsbehandling. Det startede sidste år, i 1. april, hvor vi har haft sådan en pionerperiode sammen med Roskilde Kommune, hvor vi sådan har afprøvet de forskellige aktiviteter i projektet. Ja. Og noget af de tre fokus, vi har i projektet, det er ledelse, kultur og faglighed. Ledelse betyder, at ledelsen skal være med. Hvis det her skal du, hvis sagsbehandleren skal kunne det, så skal de have opbakning for deres ledelse. Det er helt gennemgående, at det er sådan, det er. Kultur handler om, hvad er det for en kultur, vi har her? Hvad er børnesynet her? Hvordan plejer vi at agere? Og det prøver vi at gå ind og røre ved sammen med vores kommuner. Fagligheden er rigtig, rigtig afgørende. Hvordan gør vi det? Hvad er det for erfaringer, man har i kommunerne? Hvordan kan vi gribe det her på en god faglig måde? Hvad er god inddragelse? Det skal så ende ud i nogle modeller, som kommunerne kan rekvirere. En guld, sølv og bronze, plejer vi at sige. Hvor vi sådan sammen i de her år finder ud af, hvad er det, der virker godt i inddragelse af børn. Og der er selvfølgelig lidt mere i pakken med guld, end i den med bronze. Og det kan være alt. Vi ved det jo ikke endnu, for vi er ikke færdige, men det kan være oplæg, det kan være undervisning, det kan være materialer, det kan være bøger, det kan være nogle forskellige ting. Det finder vi ud af. Det er alt sammen finansieret af Trygfonden. Der er tre kerneindsatser i det her projekt. Rammesætning i dialog med barnet. Vi ved, at rigtig mange børn ikke ved, hvad der skal foregå. Hvem skal være med til møder? Hvad skal siges? Hvad der skal besluttes? Kan jeg sige noget? Kan jeg sige ikke noget? Kan jeg blive væk? Alt det, der foregår rundt om møderne, har meget, meget stor betydning for de her børn. Så det har vi noget fokus på. Hvordan gør man det i dialog med barnet? Barnet i handleplanen, det er noget, det børnene har sagt. Handleplanen er vigtig for mig. Det er opskriften på mit liv. Hvad skal der ske de næste 3 måneder eller 3 år, eller hvad det nu er? Den skal være til at forstå. Mange af de her børn har ikke set deres handleplan, og dem, der har set den, synes nogle gange, den er svær at læse og svær at forstå. En af drengene sagde, hos mig, der er UT punktum altid med. Og hvem er det? Det siger noget om, hvor lidt der skal til, for at der kan blive nogle misforståelser. Så vi arbejder med skriftligheden og med de her handleplaner. Refleksion over egen praksis, sådan for at bruge Hanne Warmings ord, det er det, der rykker. Så der er rigtig meget refleksion i det her projekt, som ser sådan her ud. Vi har nogle træningsdage, 4 af dem, i hele det her forløb, som var 4 år. Det er det, vi starter med. Der er en masse øvelser og oplæg, som relaterer sig til praksis. Hanne Warming er på lige i starten. Vi tæller børnesyn, børneperspektiv og barns perspektiv osv. Imellem træningsdagene der er der fælles faglige refleksionsgrupper ude i kommunerne 4 gange om året med alle, hvor vi har nogle temaer, som præcis læner sig op i vores træningsdag, og som også er praksisnære. Vi kan give individuel sparring på børneinddragelse. Vi har nogle refleksionsbøger, som vi har med, både på træningsdagene, på de faglige refleksionsgruppemøder, hvor vores sagsbehandler kan skrive ind, hvad var det, der skete i dag, hvad betød det for mig, hvad er det, jeg særligt skal tage med mig. Ledernetværk er etableret med en ekstern supervisor, netop for, at lederne har et forum, hvor de kan tale om de her ting og bakke op om bedre børneinddragelse. Videoøvelser, alle sagsbehandlere skal lave en optagelse af en samtale med et barn, som de får sparring på. Så er der temamøder, hvor vi samarbejder med træningsgrupperne i kommunerne, finder ud af, hvad er det for nogle temaer, der er brug for, som er relevante. Vi har lige haft et, der handlede om barns perspektiv. Og endelig så har vi en hotline, nu går jeg over til dig, man kan ringe til os på hotline hver dag og spørge eller spare, hvis der er noget, man kunne tænke sig.